Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan jeg har hæklet det her pandebånd. Det er faktisk virkelig nemt at lave. Jeg går meget langsomt frem og forklarer alting, hvad jeg gør. Hvert lille skridt på vejen, så alle kan følge med, selv hvis du er helt nybegynder inden for hækling, så kan du godt kaste ud i det her pandebånd. Jeg har brugt en medium weight for, hedder det. Det er fra Hobby i en mørkegul farve. Så har jeg brugt en hækkelnål størrelse 5 mm, en stoppenål og en saks. Jeg har lagt et link ned i beskrivelsen, hvor du kan købe materialerne henne. Det her pandebånd, det arbejder vi i rækker, så vi starter med at lave en løkke, hvor vi tager den lange ende af garnet om bag ved løkken, og så tager fat med vores hæklenål i midten og strammer til. Vi begynder nu at lave vores luftmasker, så vi slår garnet om nålen og trækker igennem løkken på nålen. Slå garnet om, træk igennem. Slå garnet om, træk igennem. Det her det er grundstykket for vores arbejde. Du laver så mange luftmasker, som pandebåndet det bliver bredt eller langt rundt om hovedet. Vi laver 83 luftmasker i alt. Så sæt videoen på pause og start den igen, når du har 83 luftmasker. Vi skal nu til at arbejde i fastmasker. Vi springer over den første her og dykker ned i den anden maske fra nålen. Så tag din hæklenål og stik ned i den anden luftmaske fra nålen. Slå garnet om, træk igennem den første. Slå om igen og træk igennem to. Så finder vi den næste luftmaske hernede, hvor vi vil lave vores næste fastmaske. På samme måde som før. Vi finder den næste maske nede på rækken her. Dykker ned i den. Slår garnet om, trækker igennem den første, slår garnet om og trækker igennem to. Så har vi tre fastmasker. Vi fortsætter på den her måde med at lave fastmasker. Vi vil lave 36 fastmasker i alt til at starte med. Så vi fortsætter med at lave en fastmaske i hver luftmaske, indtil vi har 36 i alt. Du kan tælle dem her op på toppen, hvor mange du har. Det er den første, den her. Anden, tredje, fjerde og så videre. Fortsæt indtil du har 36 i alt. Og det ser sådan her ud. Når du har 36, så begynder vi at lave kædemasker. Det næste stykke. Det er den midterste del af pandebåndet. Så du dykker ned i den næste maske, slår garnet om og trækker igennem begge løkker. Det er en kædemaske. Nu sætter jeg en maskemarkør ind, for det er vigtigt, at vi rammer de samme masker hver gang, og vi gider ikke tælle hver række. Så det er nemmere på den her måde. Så den maske, jeg lige har lavet, der sætter jeg en maskemarkør i. Vi fortsætter med at lave kædemasker, så vi finder vores næste maske hernede på rækken. Dykker ned i den, slår garnet om og trækker igennem begge løkker. Næste maske, slår garnet om og trækker igennem begge løkker. Vi vil nu lave 10 kædemasker i alt. Så det her midterstykke det består af 10 kædemasker. Vi dykker bare ned i masken, slår om og trækker igennem begge løkker. Og vi fortsætter indtil vi har 10 styk i alt. Det her er den sidste. Og ligesom i starten, der vil jeg også sætte en maskemarkør i den. Men du kan se, at det her det bliver lidt smallere end de her fastmasker, som var en lille smule højere.
Vi fortsætter nu med at lave fastmasker. Så dyk ned i den første efter stykket og lav en fastmaske. Jeg indsætter nu min maskemarkør i den sidste kædemaske, jeg lavede. Så når jeg når tilbage hertil, så ved jeg, at når jeg rammer maskemarkøren, så vil det være min første kædemaske. Jeg fortsætter med at lave fastmasker rækken ud, og det kommer til at blive 36 fastmasker. Når vi er helt hen i enden, så laver vi en luftmaske til at vende arbejdet. Så vender vi det om, og vi skal nu til at arbejde den anden vej. Vi vil nu kun arbejde i bagerste maskeled. Så i stedet for at dykke ned under hele masken, så arbejder vi kun i bagerste maskeled. Normalt dykker vi herned, hvor vi har begge lykker liggende ovenpå. Men i det her tilfælde vil vi kun dykke ned i det bagerste. Husk at springe over den første maske, som er vores vendemaske. Find maske nummer 2 og dyk ned i den bagerste, der ligger her længst væk fra dig. Spring over nummer 1, gå ned i nummer 2, i bagerste maskeled, og laver en fastmaske, ganske normalt. Vi finder nu vores næste maske. Den ligger her. Vi dykker ned i det bagerste maskeled. Slår garnet om nålen, trækker igennem 1, slår garnet om, trækker igennem 2. Find vores næste maske i bagerste maskeled og lav en fast maske. Resten af pandebåndet, der vil vi kun arbejde i bagerste maskeled. Så fra nu af, der vil alle masker blive lavet i bagerste maskeled. Vi fortsætter med at lave en fast maske i bagerste maskeled hele vejen hen, indtil vi kommer hen til vores første maskemarkør. Så masken lige før vores maskemarkør, der stopper vi, og vi vil nu lave vores første kædemaske der, hvor maskemarkøren har siddet. Vi vil også lave vores kædemasker i bagerste maskeled. Så vi dykker ned her igennem bagerste maskeled. Så slår vi garnet om nålen og trækker igennem begge lykkerne. Så husker vi at sætte vores maskemarkør ind igen. Og fortsætter nu med at lave kædemasker hele vejen hen i bagerste maskeled. Og vi fortsætter kun indtil vi når vores næste maskemarkør. Så dyk ned i bagerste maskeled, slå garnet om og træk igennem begge lykkerne. Dyk ned i næste, slå garnet om og træk igennem begge to. Og vi er nu næsten færdige. Den sidste, vi laver, det er her, hvor vi har vores maskemarkør. Så den piller vi ud. Og så laver vi vores aller sidste kædemaske. Der, hvor den har siddet. Og husker at sætte den ind igen i den maske, vi lige har lavet. Så det vil være vores første kædemaske, når vi vender arbejdet om. Så igen i bagerste maskeled i næste maske. Dyk ned i den og lav en fast maske. Og vi fortsætter rækken ud med at lave en fast maske i hver bagerste maskeled. Så har vi et arbejde, der ser sådan her ud, og vi slutter af med at lave en luftmaske. Nu fortsætter vi på samme måde. Vi arbejder frem og tilbage,
Vi laver 36 fastmasker, så laver vi 10 kædemasker, og så laver vi 36 fastmasker igen bagefter. Husk, vi kun laver kædemasker imellem de her maskemarkører. Hver gang du vender arbejdet, så husker du at lave en luftmaske, så springer vi over den første maske her, og så laver vi en fastmaske i bagerste maskeled, og husk, at alle masker bliver lavet i bagerste maskeled. Ikke noget med at gå igennem begge maskeled, for det giver ikke samme effekt. I bagerste maskeled, en fast maske i hver maske, indtil vi når vores første maskemarkør, og der hvor maskemarkøren sidder, det vil være vores første kædemaske. Husk at sætte dem i igen, når du er færdig med at lave din kædemaske. Så laver vi fastmasker resten af arbejdet, og sådan arbejder vi frem og tilbage, indtil det ser sådan her ud. Så er det trukket ret godt sammen på midten, og vi har lavet en 10-11 cm i alt. Du bestemmer selvfølgelig selv, hvor bredt du gerne vil have dit pandebånd. Jeg kan godt lide det sådan rimelig bredt, så det dækker ørerne ordentligt. Så klipper jeg mit garn. Jeg efterlader et nogenlunde stykke til at kunne sy det sammen med, så jeg klipper ikke garnet for kort. Vi trækker garnet igennem lykken og finder vores stoppenål. Så folder vi pandebåndet, så bagsiden vender ud af. Og vi skal nu have lavet en syning hele vejen ned, for at sy det sammen på bagsiden. Selvom det er på bagsiden, og bagsiden af vores hoved, som vi sjældent kigger på, så vil vi gerne have, at det er så usynligt som muligt. Derfor vælger jeg at bruge madrasstæng, som er det mest usynlige stæng, man kan bruge til at sy sammen med. I hvert fald efter min mening. Så jeg starter lige med at dykke ned i den modsatte side op i toppen, og herefter syr jeg frem og tilbage hele vejen ned. Ved et madrasstæng, der går man ned i midten af de to stykker arbejde her, og så dykker man op på den modsatte side, så nedefra og op på den modsatte side af, hvor garnet kommer fra. Så nu er vi herover, og vi vil nu gerne over på den anden side, så vi dykker ned imellem de to stykker arbejde, og så nedefra og op på den anden side. Sådan der. Igen over på den anden side, ned imellem de to, og nedefra og op igennem den næste. Og sådan vil jeg sy hele vejen ned, indtil vi er helt nede i bunden. Hernede, der mangler vi kun at hæfte vores ender, så jeg stikker nålen igennem tunnelen her, imellem en række af fastmasker, og igen, igennem den samme tunnel af fastmasker igen. Jeg dykker bare ned et andet sted, end hvor garnet det kommer ud her, for ikke at travle det hele op igen, men igen igennem den samme tunnel. Man siger, at hvis man gør det 3 gange frem og tilbage gennem den samme tunnel, så går det ikke op igen. Så det gør vi her. Sådan. Så kan vi trække den igennem, og vi er færdige. Vi klipper nu garnet, og vi kan vende vores pandebånd om, og det er fuldstændig færdigt. Sådan. Jeg håber, du er til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt om min kanal, hvis du har lyst til det, og du må også meget gerne følge mig. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej!